og Herren Jesus Kristus. Vi skal fejre en meget forkortet julesøndagsgudstjeneste i dag. Der er ikke fælles sang, der er ikke salmesang i dag. Vi skal kun høre en enkelt læsning, så følger der en prædiken, efter vi har hørt et par vers af en julesalme, og efter prædiken og kirkebøn hører vi også et par vers af en julesalme, så slukker vi af med at bede Fader vor og få lyst velsignelsen. Lad os bede sammen. Far i himlen, vi lever i tider, hvor meget er anderledes, end vi plejer at være. Vi kan ikke samles og lovsynge dig, sådan som vi ellers gerne vil, og som vi plejer. For vi er bange for, at lovsangen bærer smitte videre til vores næste, til vores åndelige bror eller søster, og vi ønsker ikke at gøre hinanden fortræd. Vi samles under anderledes forhold, med afstand, med mundbind og med sprittede hænder. Vi samles, fordi vi har brug for at høre evangeliets ord. Ordene om, at du er vores himmelske far. Ordene om, at vi har barnekår hos dig. Ordene om, at vi kan komme til dig og lede af Helligånden bede, Abba, Fader. Og derfor beder vi nu her, Abba, Far. Kom med din trøst. Kom med helbredelse. Kom og sæt vores hjerter fri, så vi tør tro, at barnet i krybben er den frelse, som du har lovet. Vi beder dig, kom og sæt vores land fri, så vi igen kan leve fri og mødes med dem, vi vil. Og så vi igen kan mødes og lovsøge dig til Guds tjeneste. Kom og sæt vores tungebånd fri, så vi tør lovprise dig og takke dig for din godhed og nåde, og så vi tør vidne om din søn, Jesus, barnet, krybben, vores frelser. Vi beder dig, far, lad din ånd komme over os, så vi bliver rørt igen. I din søn, vor Herre Jesu navn. Amen. Den ene af de tre læsninger, der knytter sig til julesøndag, og jeg har valgt at læse brevteksten. Det er epistlen, som den skrives af apostlen Paulus til Galater. Men da tidens fylde kom, sendte Gud sin søn, født af en kvinde, født under loven, for at han skulle løskøbe dem, der var under loven, for at vi skulle få barnekår. Og fordi I er børn, har Gud sendt sin søns ånd i vores hjerter, og den råber, Abba, Fader. Så er du da ikke længere træl,
men barn, og er du barn, har Gud også gjort dig til arving. Amen. Og værsgo at sætte jer under prædiken. Det kristne budskab er et forunderligt budskab. Nogle gange så forunderligt, at vi måske næsten kan glemme, hvor vidunderligt det er. Gud, himlens og jordens skaber, lader sig føde ind i den verden, han har skabt som en lille og omrigtigt spædbarn. Det er julens budskab. Den almægtige bliver født som et barn, præcis ligesom du og jeg engang blev det. Et barn, der er totalt afhængig af sin mor Maria. En ung kvinde, der vel næppe har været meget mere end 15-16 år gammel. Maria og hendes forlovede Josef. De to mennesker betror Gud Fader sin søns liv. De skal sikre, at han får mad og drikke. De skal husle ham, hvordan man så end gjorde det dengang. De to skal have lov at mærke suset over, at Jesus som spæd de første gange genkender det. De får lov at glæde sig over at høre hans første ord, og de får lov at ængstes over hans første vaklende skridt og hans vilde leg. Verdens skaber, Maria og Josefs skaber og vores skaber, ligger som et lille barn i en krybbe. Han bæres på Marias arm til templet i Jerusalem, hvor de møder Simeon og Anna. Det kan vi læse om i Lukas evangelie kapitel 2, i den tekst, der almindeligvis skulle have været læst fra prædikestolen i dag, og som er evangelieteksten til julesøndag. Vi skulle have hørt, hvordan den gamle mand Simeon bryder ud i jublet, da han ser Jesus. Og vi skulle have hørt, hvordan Anna begynder at fortælle til alle omkring om det lille barn. Siden skal Maria og Josef tage det lille barn med på flugt til Egypten for at redde såvel deres eget som drengens liv. Og Maria, hun skal som enhver anden mor stå op utallige gange om natten for at møde det lille barns behov. Kristendommen og kristentroen handler om, at Gud ikke er en fjern, mærkværdig ånd eller kraft. Nej, Gud er i skidtet, som en af mine lektorer på universitetet kaldte det. Gud er en Gud, der elsker sit skaberværk, passionerer, går ind i det for at have fællesskab med skaberværket og med os mennesker. Og Gud er en Gud, hvis kærlighed vi som mennesker i hvert fald i nogen grad kan erfare og opleve selv. For ligesom Gud i kraft af inkarnationen, i kraft af, at han vælger at blive menneske, også der lærer at forstå, hvad det vil sige at være menneske, så kan vi også lære at forstå den guddommelige kærlighed, den kærlighed, faderen elsker os med. Og vi kan selv elske med en kærlighed, der ligner den, han elsker os med. Der er mange glæder forbundet med at være forældre, med at være far. Det er der i hvert fald for mig. Der er så mange særlige øjeblikke mellem forældre og barn, som man næppe helt forstår, hvis man ikke selv har oplevet det. Jeg husker første gang mit ældste barn endnu som spæd genkendte mig. Hvordan hans øjne fangede mine, mens han lå på huslebordet, og et lille smil viste sig på hans læber første gang, fordi han genkendte mig og forbandt det syn, han så med noget godt. Jeg husker de første bevidste lyde, der kom fra ham. Det lille barn, der lå. De fuldstændig vidunderlige samtaler, man kunne have og føre hen over huslebordet, eller samtaler er nok så meget sagt. Jeg husker de første vaklende skridt i hvert fald næsten, og jeg husker i hvert fald frygten ved at
Lad ham gå selv, for han kunne falde og slå sig. Der er så mange ting at glædes over som forældre. Der er også mange ting, der er frustrerende. Meget frustrerende. For eksempel, når ens børn ikke hører efter. Når de i trods gør det modsatte af, hvad der bliver sagt. Når de ignorerer en, når de råber af en, eller når de kaster sig skrigende på gulvet i afmagt og frustration. Og så er der sket det forunderlige ved at blive forældre, at udover at mine børn er en kilde til glæde i mit liv, og men også nogle bekymringer og frustrationer, så har mine børn også åbnet mine øjne for, hvor dyb Guds kærlighed er til mig. For han ser på mig, lærer jeg, når jeg læser i min Bibel, med øjne, der minder om dem, jeg ser på mine børn med. Og det har givet mig en ny forståelse af betydningen af, at jeg kan bede Abba, Fader. Der er noget uendeligt befriende over at tænke på, at Gud er lige så overbærende over for mig, som jeg er over for mine børn. Jeg må ikke i grunden med Gud er mere overbærende med mig, end jeg er med mine børn. Jeg synes, det er opløftende at tænke på, at Gud er mindst lige så tålmodig med mig og med alle andre mennesker, som vi som forældre er i møde med vores egne børn. Jeg må ikke, han er noget mere tålmodig med os, end vi er med vores børn. Og der er noget aldeles vidunderligt over at tænke på, at uanset hvor vred Gud bliver, så er jeg altid hans elskede barn. Og jeg kan altid bede Abba, Fader, og så vil han tage imod mig. For Gud er en bedre far, end jeg er. Og hvis jeg kan elske mine børn også gennem vreden, så kan Gud også elske mig. Han kan også elske dig, mine eller dine fejl og mangler til trods. For Guds kærlighed er perfekt, også selvom vores ikke er. Det ændrer ikke ved, at jeg tror, at jeg nu bedre forstår, hvad det vil sige, at Gud elsker mig, end jeg gjorde tidligere. Og når tiderne er hårdere i mit liv, og det har de været i det forgangne år og i den her juletid, synes jeg, hvor vi ikke kan samles og synge salmerne, vi holder så meget af. Når jeg ikke forstår Guds veje eller anvisninger, så hænder det, at jeg beder Abba, Fader. Og om det så er Helligånden, der beder igennem mig, eller det blot er mig, der som et Guds barn beder til min far, det ved jeg ikke helt, men jeg tror, at Gud hører bønnen, uanset hvad. Det er en mærkelig tid, vi lever i. Men uanset om tiderne er gode eller dårlige, uanset om de er lette eller vanskelige, så er vi Guds børn, og vi kan gå til ham i bøn og sige, Abba, Fader. Så lad os derfor også i dag bede sammen igen. Abba, Fader, du, der elsker os med en kærlighed, der langt overgår noget, vi forstår, men som dog ligner noget, vi kender fra vores egne. Vi beder dig, lad os finde fred i din far. Lad os finde hvile i, at vi er dine elskede børn. Og giv os at turde komme til dig, far, som børn kommer til deres forældre, når der er noget i vejen. Giv os at turde bede frimodigt, som det lille barn, og beder sine forældre om det, de ønsker sig. Gud, du ved, at der er mange ting, vi ikke forstår. Vi er som små børn. Vi forstår ikke den store sammenhæng, men vi forsøger at forlade os på, at du har styr på alle ting. Vi beder dig, vær hos dem, der er syge, enten det nu er på grund af corona eller noget andet. Vær hos dem, der passer på de syge, dem der tager sig af. Vær hos de ængstelige, de modløse,
Helligånden rører sig i deres hjerte, så de som vi kan bede, Abba, Fader, i tillid til, at du er en kærlig far, der hører deres bøn. Far, nu var det Helligånden gav gamle Simeon om vished om, at han skulle se frelseren inden han gik bort. Vi beder dig, giv os at se din søn, vor Herre Jesus Kristus, den opstandne, som vores frelser. Far, nu der gav profetinden Anna mod til at tale om barnet, der var blevet født i krybben, til alle, der blev lyttet. Vi beder dig, giv os mod til at tale om Jesus, som du gav hende mod. Og giv os at leve vores liv, dig menneske, far til ære, og vores næste til gavn. I Jesu navn. Amen. Og så skal vi igen lytte til dig, salme. Modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nåde. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Så lige inden vi hører fra slutet, har jeg lige ganske få meddelelser. Som det ser ud lige nu, så varer de nuværende restriktioner frem til og med næste søndag. Det betyder, at vi har valgt at aflyse den kantategudstjeneste, der var planlagt 1. januar. I stedet går vores organist og klokkenist Katrine op i klokketårnet og spiller en halv times koncert kl. 14. Og der vil også være en hilsen fra mig, det er mig, der er præst den dag i den forbindelse. Søndag den 3. januar er der en andagt, der er skåret efter nogenlunde samme liturgi, som den, vi har været sammen om nu her i dag. Endnu en gang glædelig